Traditionelt set så har industrirobotter ikke haft nogen følelsessans. Det vil sige, at de kan ikke se noget, og de kan ikke mærke, hvad de arbejder med. På det seneste så er Vision efterhånden kommet ind i rigtig mange applikationer, så robotterne nu kan se, hvad de arbejder med. Men stadigvæk mangler de følelsessansen. Efterhånden så er der de fleste robotter, de har en form for kollisionsdetektion. Det vil sige, at de måler den strøm, der bliver brugt i motorerne, sammenholdt med det, den mener, den skal bruge. Og på den måde kan den detektere en kollision. Men det er stadigvæk kun et spørgsmål om at undgå, at den ødelægger sig selv eller det emner, den arbejder med. I mange applikationer vil man gerne have en mere finfølende følesans, og så er det kraftmåler, der kommer ind i spillet. Her der ser vi et eksempel på en ekstern kraftmåler. Det er en blanke dims her. Udover at den kan måle kraften, så kan den faktisk også måle momentet, så hvis jeg hiver her, så vil der opstå et drejningsmoment, som kan opfanges af sensoren. I og med at den er ekstern, så kan den sådan set sættes på en hvilken som helst robot, man ønsker, og dermed få mulighed for at give robotten følelsessansen. Traditionelt set findes der rigtig meget inden for elektronik, der skal samles ved at klikke det samme. Når den skal puttes ned i dens holder, jamen så er præcisionskravene så store med traditionelle metoder, at det vil tage alt for lang tid. Men med en kraftmåler, der kan den føle sig frem, og på den måde, ligesom vi selv vil gøre, lige lirke den på plads til sidste stykke. Og herover der har vi nogle andre typer af emner. Det er godt nok ikke ting, der skal samles, men det er ting, der skal hives op af en kasse. Og i og med, at de står tæt på hinanden, jamen, så er der problemet med, at de kan risikere at hænge fast i hinanden. Ved at montere en kraftmåler på robotten, jamen, så får den en følelsesrens, der kan mærke, at nu for eksempel her kommer der 2 med op, og så kan man i stedet for lige slippe og så lade den gå op. Et andet eksempel på steder, hvor det er smart at have kraftmålingen, det er i selve gribningen af emner. Sådan en emne som det her, det skal jo helst ikke have for meget kraft. Så den her specielle griber her, der kan man indstille den kraft, når den skal gribe med. Så hvis jeg nu lige trykker grasp herovre, så kan man se, at den meget forsigtigt griber den her, uden at ødelægge den. Så nu har jeg skruet op for kraften. Så kan man se, at den klemmer noget hårdere om den. Så her der kan man simpelthen tilpasse griberen til de emner, man gerne vil gribe. Det kan være tynde plastikemner eller andre typer emner, der ellers vil kunne gå i stykker, hvis vi overskrider en bestemt kraft. Jamen altså, kraftsensorer åbner masser af muligheder inden for automation, der ikke tidligere har været løst. Typisk alle former for samleopgaver, men også skruning, slibning, polering, hvor man ikke vil for hårdt på, så man kan styre den mere finfølsomt.